Hej så alle sammen, det er David her, og i dag skal vi spille noget survival games på Badline, og vi spiller part 2 på mappet part 72, et map, som man hele tiden spiller herinde. Hvilket er lidt nederen på, at jeg er virkelig dårlig til det. Find en kist for mig selv, og jeg slår ham der. Og lad os bare komme i gang. Anden gang jeg prøver at optage det her. Første gang døde jeg til en med, så der var lidt mere stik mig. Så en dårlig vane jeg har ved at altid gå imod folk. Hvis ham der ikke løber ned til de her 20, så nærker jeg ham. Åh shit! Det er pinligt, hvis jeg dør her. Godt, jeg ikke døde. Fik lige det der sidste combo. Men hende der, hun var altså god. Og ja, det er en pige. Eller, jeg er ikke sikker, men personen med pigeskin. Holy shit. Nu er jeg stacked. Nå, i forhold til hvor langt vi er i gamet, så er jeg stacked. En båd, hvis jeg lige skal bruge det. Right. Ej, pis. Hun virkelig ikke få en rod. Eller nogle kills. For 2 lidt kill. Jeg glemmer alt. Helt utroligt. Og vi spiller på Badline. Og jeg siger virkelig ikke en skid. Jeg blev bare ved med at sige, jeg ved ikke hvorfor. Jeg har intet emne. Nu skal jeg stoppe med det. Pisse til at høre på mig, så jeg skal nok putte noget baggrundsmusik i, tror jeg. Han ser ud til at have nogle ting. Sorry, jeg virkelig ikke siger noget. Så timer de, eller hvad? Ja, det timer sgu. Ja. Skrid med jer. Ja. Ja. Shit. 2 team take out. Godt nok havde de også dårligt givet mig, men det er lige meget, så længe de bare blev nakket. Så skal min mus bare alle mulige steder hen, som jeg rører den. Og nye mus, det er en racer her i 2014, hvis I ikke ved det. Og de nye racerledninger, de der som der er lidt specielle, de er så åndssvage, synes jeg. På den, de bliver ved med at sådan, man kan ikke få dem helt lige, det kan man ikke. Uden at de sådan bliver sådan krøllet, det bliver helt utroligt. Og det er helt vildt irriterende. Så det er bare hele ledningen på de sådan musler, det er så irriterende. Og sorry på, at I ikke kan høre mit tastatur virkelig meget. Er der en dernede? Ja, jeg tror sgu ikke en til det der. Hvad fanden er han kommet dernede? Der ser jeg. Jeg aner det på, at jeg går aldrig her. Hvordan fanden kommer jeg ind? Den er vej. Og det her. Hvis det skulle dumme med mig. Og endnu en gang, så er jeg på, at jeg ikke siger noget. Okay. Jeg skal ikke gå ned til den der labyrint, jeg venter bare på ham. Tror jeg. Og nu skal det nok passe, mens jeg går ind. Ja.
Godt nok er det ikke så specielt langt ind. Jeg gik... Det her gabbel. Up. Jeg har egentlig cirka alt, hvad jeg skal bruge. Den der kan jeg også godt bruge. Jeg gider ikke til at smide ting ud, men jeg har intet at sige. Så irriterende. Jeg bliver nødt til at få baggrundsmusik ind. Så ender jeg scenen med, at jeg ikke gør det. Jeg glemmer altid sådan nogle ting. Jeg glemmer egentlig alt. Også hvad jeg har sagt. Så pinligt. Ingen gang kan huske, hvad jeg siger. Jeg forstår ikke den måde på, hvordan man spawner i Deathmatch på Badline. Jeg forstår den virkelig ikke. Alle spawner derovre, undtagen lige mig. Så åndssvagt. Så jeg tager ham der kan nok give. Jeg har noget med. Det er meget dårligt, og undskyld, jeg snakker lavt. Og en god fishing rod. Jeg har timer de. Det gør du sikkert ikke. Men jeg tror bare han der stærkt gerne vil have mig low. Den går ikke. Ja, dig der bliver low. Og nu har ham der faktisk for fint gear. Jeg har nemlig Iron Sword. Virkelig blive clean up. Sådan der. Nej, wow. Ja, GG. Godt game. Jeg tog på de 2 forsøg at optage det, og han der siger, wow, han siger også GG. Hvis I kunne lide videoen, så skal I huske like, subscribe og alt det der. Ses.